Så, godmorgen. Så er det en ny dag, der truer. Se, hvad? Ej, pas på. Kuk-kuk. Så er familien kommet ud af kassen, og vi er på vej. Hvor må jeg finde på, hvad Daniel? Det ved jeg ikke. Det er Freetown jo, så det tænker jeg. Vi må alt. Vi må det lige det, vi vil. En tidlig mand, der må. Så er der pyntet op til jul. Som ikke er jul mere. Ja. Ankommet. I 1971 overtog en gruppe hippier en militær kaserne. Det er det, vi i dag kender som Christiania. Christiania er en fristad, hvor der bor i dag rigtig mange mennesker, som selv har bygget deres hus og har lavet deres helt eget samfund. Det minder ikke så meget om Vojens, det her. Nej. Meget, meget anderledes. Har de selv bygget det? Ja. Har de? Det tror jeg, de har. De har bygget alt herinde. Jeg synes faktisk, det er imponerende, at at de bare kan bygge sådan nogle huse her. Jeg synes faktisk, det er vildt. Høj, kan jeg nælde gade, hvad det er. Hovedgade. Ja. Det er også imponerende. Så har vi forladt Christiania. Det var en meget sjov oplevelse. Det er mange år siden, vi har været der. Ja. Så er vi fundet indenfor, og det er multikoldt udenfor. Det var lige lidt før, vi får varmen. Ja, det tænkte jeg også der, for det er godt nok. Ja, vi blev lidt koldt, gennemkoldt lige nu. Nu er der pitstop. Nu er vi landet i en butik, fordi at Trokkerfan, han har glemt at pakke nogle strømper. Ja, sådan er det jo. Det er, hvad det kan ske. Lad os finde de billigste strømper, der er her. Vi skal finde de dyreste. Nej. Nej, det passer ikke. Jeg gider ikke at have dem der lave tilbud. Jeg vil have de dyreste. Du får de billigste strømper. Ja, ja. Et par 40 kroner skat. Hvad siger du? Det vil jeg ikke give for i øjeblikket. Det vil du ikke give. Det er han nogen. I ude strømper, det må da kunne få billigt. Ja. Hvad koster de? 150 kroner. Kan vi slet ikke få nogen, der ikke hedder noget? Nej. Du har et krisetrucker. Du har krise, du kan ikke finde nogen strømper. Trucker? Ja. Fik du nogle strømper? Nej, jeg gjorde det ikke, man. Det er da altså, det kan godt være, at man er lidt stor i slag, når det endelig gælder. Men når du skal op med pengene, så vil jeg ikke lide. Du fik ingen strømper. 62 kroner. Så fik du da lige nogle billige strømper. Tak. Billige? Så, nu kom vi i Tivoli. Så er hele familien i Tivoli. Juhu! Så er familien i Tivoli. Det er stadig koldt. Det, det er lige meget, vi har købt billetter. Vi har købt billetter, så vi er nødt til at skal ind. Jeg skal prøve karceller i isforskrædder. Hvad siger du? Jeg skal prøve karceller i isforskrædder. Det er da flot her, hva'? Nu skal vi nu se, om den er lys inden. Det var det, vi kom for, jo. Jo, det er flot. Ja, det var fint. Hav, hav, nej, ja. Helt. Jamen, det kunne da godt have været sne, det der, med den kulde, der. Ej, hvor er det fint. Så lave sådan et juletræ næste år, tror du? Bare nu skal du lige gå væk med det kamera. Det ligner da det, vi har hjemme i stuen. Nå. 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 Så mor skal tage billeder. Så skal det tages billeder. Nu skal vi lige have lidt lygter. Det er jo sindssygt koldt, mand. Det er flot herinde. Det er meget flot, men det er meget, meget koldt. Kan vi ikke blive enige om det, Max? Jo, det er. Jeg synes godt nok, det er koldt der. Uha, det er også stærkt, det her et lykke her. Nå, men det skal jo bare ned. God tur, Naja. God tur, Musa. Nu må vi håbe, du kan holde varmen. Ja, God tur. God tur. Så finder vi udgangen. Vi er kommet indenfor i varmen.
det her, det var simpelthen for koldt at være udenfor. Ja, det var det. Altså, det var 500 kroner ud af vinduet. 550. Det var dyrt. Det var virkelig svært at nyde det, fordi det var koldt. Det var koldt. Hele den her video har faktisk talt om, at det var koldt. Er det rigtigt? Det har været sindssygt koldt i København den her gang. Hvad siger Naja? Så skal vi i pool hjemme på hotellet. Jeg er faldet i sauna. Prøv at tænke en sauna. Vi er nødt til at hjemme have noget varme for det. Fuck, hvor er det koldt. Man, det er helt vildt. Vi er kommet tilbage på hotellet. Og vi har været ude at svømme. Og vi har været i sauna og fået varmen. Og hvad sker der så? Ja, så gik der altså ikke ret lang tid, så gik Trok og Finn altså kold. Så jeg tror, han er godnat. Så er vores lille københavner-trip slut. Vi har haft en fed tur. Hvad dejligt. Fantastisk. Vi elsker København. København er fantastisk. Og nu skal vi hjem på toget. Kan I have det godt? Opføre ordentligt, især over for jeres mor og far. Hvad de siger derovre? Tusind tak, fordi I tog med i den her video. Smid et like, så noget I kunne bruge. Og så smid en kommentar ned i kommentaren. Hvis der nu er noget, I gerne vil sige til os, eller noget, vi skal svare på. Bye, bye! Hej, hej, hej! Hej, hej!